Hej, hvordan har du det i dag? Du skal huske på, at når du vågner en morgenstund, og du ligesom føler dig rigtig træt, og du føler, at det er mørkt omkring dig, så er det meget vigtigt, at du ikke går ind i den energi. For det er der en mening med. Alt i vores krop er en vibration, og det vil sige, at vi består både af lyse og mørke ting. Det mørke i os, det er sindet, det er vores påvirkninger i hverdagen med videre. Så hvis du føler, at du en morgen er meget emotionel, at det er meget tungt, så lad være med at gå ind i energien, bare acceptere. For så vil du se, lige pludselig, så kommer du ind i den gode energi igen. Og det er sådan, det fungerer. Fordi det, du giver energi, sådan bliver det. Altså, fordi så bliver man mere og mere emotionel, når man går ind i den energi. Så prøv at bruge det som en lektie. Det er en rigtig, rigtig god ting. Kan du huske, at jeg viste en øvelse for et stykke tid siden? Og det var den her med, at man kigger lige over fingerspidserne, begge øjne åbne, lige hen over fingerspidserne. Og der har du mulighed for at se din sundhedsaura. Du kan se det som sådan nogle hvide skær rundt om fingrene. Og hvis du prøver at lægge mærke til det, så ligner de fingrene 100%, og det er faktisk din sundhedsaura. Og den kan du ved selvsyn se. Nogen kan, i hvert fald de fleste, for det består af stof, som vi kan se med det blotte øje, når vi er fokuseret. Så prøv at lave den øvelse der, så vi består af mere end den fysiske krop. Der er mere herude, end du regner med. Så husk, når du er emotionel, har nogle mørke tanker, lad være med at gå ind i den. Bare se lyset og tænk positivt, skal du bare se, hvad der sker. Men det er sværere sagt end gjort. Men vær bevidst om det. Hej.